Hvis de vidste, hvilke kvaler jeg har haft med mine piger. Den forrige havde måtte jeg smide ud efter 2 dages forløb. Da jeg kom ud i køkkenet, var hun beruset. Hun havde tømt hele den flaske med madsherry, hun skulle have brugt til den forlorene skildpadde. Så de sidste 14 dage, og jeg måtte gøre alt her i huset helt alene. Skønt, jeg ved Gud i himlen har nok at gøre med mit velgørenhedsarbejde. Så hvis de kunne tiltræde med det samme, ville det passe med storartet. Jo, men det kan jeg godt. Og hvad siger deres kone? Åh, det må min mand fuldkommen bestemme. Hvad hedder de? Lars. Signe. Har de anbefalinger? Ja, det har vi tænkt på. Her i min taske fra min forrige plads. Hvor længe var de egentlig der? Åh, 6 år, undtagen de 18 måneder, jeg var inde ved rytteriet. Rytteriet? Lotteriet, jeg var Lotte. Ja, hun lavede mad til hestene. Åh, her ligger den. Den havde forputtet sig mellem puderdåsen. Værsgo. Tro og pålidelig. Udført sit arbejde til min fulde tilfredsstillelse. Marius Tofte, kroejer. Jamen, det lyder da udmærket. Jamen, det skulle det også. Har de børn? Min mand siger nej. Ja, det er altså betryggende med sådan et tjenerpar, så man ikke risikerer alt det der mandfolkeregn. Jamen, det bliver der ikke tale om her. Jeg havde engang en pige, der var 5 måneder henne. Det bliver der slet ikke tale om her. Det er godt. Ja, lønnen er vi jo enige om, og de kan tiltræde med det samme. Ja. Jeg er vist på, at min mand vil blive glad for at få den med i huset. Tror de det? Jeg vil nøjes med en lille svinekotelet til middag. Svinekotelet, ja. Vi er kun min datter og mig. Min mand er til generalforsamling. Nu skal jeg vise dem deres værelse. Ja, tak.